Det her er en update. Det er en update på, hvad der vil ske. Jeg vil lave nogle videoer ud af Minecraft. Jeg vil blive ved, jeg er i gang med en serie, eller ikke en serie, men jeg er i gang med en lille, på en måde, serie på Shrek-craft med Skywars og alle ting, så den må jeg også godt se, og I må også meget gerne abonnere mig. Ja. Og der er lavet Factioncraft og Mindslam, Kit, PvP og sådan noget. Så ja, I må meget gerne abonnere mig. Yeah. Mit headset er gået i stykker til computeren, så jeg kan ikke. Så det er derfor jeg skriver, men jeg får lige købt et nyt. Jeg får købt et nyt, eller forladet det. Så indtil videre, så bliver det skrivning, så håber I ser det også, selvom det er skrivning. Put noget musik på. Hej hej.